Vi skal være rigtig stille, fordi at det er lige her, der er det. Det der sker nu, det er, at der er en jordskælvsøvelse, og alle børnene lige har smidt sig ned under bænkene og øver sig i, hvordan det er at være under et jordskælv. Det er noget, de træner i skolen her ret tit. Netop fordi, at den her skole den har været udsat for et jordskælv før, så er det ret vigtigt at kunne. Det man ser dem gøre, det er, at de smider sig ned under bænkene og holder deres hoveder. Det hedder duck, hover and hold.